navn er Madhu Jarnersen, og jeg er formand i PØF. Vi er i PØF 9 frivillige studerende, som igennem sociale og faglige arrangementer gør, hvad vi kan for at skabe et godt og sjovt studiemiljø for studerende på politik og økonomi på tværs af alle semestre. PØFs aktiviteter bygger på frivillig indsats, og vi sætter stor værdi i at skabe glæde for fællesskabet. Vi inddrager gerne vores medlemmer i det frivillige arbejde i foreningen, hvilket er med til at opbygge en fælles identitet på tværs af studiet. Ja! PØF er en lille og hyggelig forening, men vi har en meget stor rolle for de studerende og studielivet på AU.